Se her. Her er vores regnmåler. Og der er kommet 40 mm regn. Det er da helt skønt. Og det buldrer endnu. Jeg skal bare se her min fiskedam. Eller vores fiskedam. Den har fået vand. Så fiskene er dejligt glade. Og svømmer rundt alle sammen dernede. Og hygger sig. Og har det sjovt og dejligt, tror jeg. Sikke skønt. Så tak til regnen, der faldt. Skønt, skønt. Simpelthen pragtfuldt. Så jeg er glad. Og nu skal I se her. Lige heroppe, der sidder en våd due. Den ser noget våd ud. Og halen hænger noget ned. Så den er blevet lidt våd. Her i regnen. Den lille sejl. Og det er ikke så mørkt mere nu. Ja, og det buldrer stadigvæk lidt i baggrunden. Så til alle sammen, pas godt på ude i tordenvejret. Men nyd nu også, at det regner. Det er jo skønt. Så. Kan I høre det? Det buldrer i det fjerne. Men jeg vil til at komme ind nu, så kan I have en god aften alle sammen.